Hej venner, og velkommen til den her YouTube-video. Den her video kommer til at være lidt anderledes, fordi jeg har fundet på en ny serie. Og det har jeg gjort, fordi at jeg, ligesom rigtig mange andre, godt kan føle mig ensom nogle gange. Og så når man får den her ensomhedsfølelse, så kan det være lidt svært at vide, hvad man så skal gøre. Så derfor tænkte jeg, at jeg i en serie vil tage ud og prøve nogle forskellige sådan, aktiviteter. Nogle forskellige steder, hvor man kunne finde et fællesskab. Også fordi, hvis man starter til en ny sportsgren eller sådan, så kan det godt være lidt sådan grænseoverskridende, hvis man ikke kender nogen og sådan. Så jeg tænkte, at jeg vil prøve det af først. I dag skal jeg noget spændende, som jeg aldrig rigtig har troet, at jeg skulle prøve. Og det er, at jeg skal ud og prøve at spille bordrollespil. Jeg skal ud og lære noget, der hedder Warhammer. Jeg tror, det er sådan noget med sådan nogle små figurer, som man så skal med sådan noget taktik og sådan noget krigsførsel. Lidt ligesom sådan noget D&D. Jeg ved det ikke. Jeg er sådan ikke rigtig inde i den der spilverden og sådan noget. Men jeg tror, det kunne være mega sjovt at se, fordi at jeg har ingen idé om, hvordan man spiller bordrollespil. Der er mega mange forskellige hobbyer, man kan have, og man behøver ikke kun at gå til fodbold eller dans. Eller nogle af de der ting, som vi måske alle sammen kender. Der er rigtig mange andre mindre fællesskaber derude, hvor man kunne få nogle venner. Så må vi se, om jeg kan finde ud af det. Ej, jeg er virkelig dårlig til at lære spil. Altså, jeg kan ikke engang lære et nyt spil kort. Eneste kortspil, jeg kan spille, er krig og fisk. Jeg kan ikke engang spille 500, for jeg glemmer reglerne hele tiden. Jeg tror også, det er vigtigt at være lidt åben over for nogle ting, man ikke har prøvet før nogle gange. Og bare kaste sig ud i det, og ikke rigtig have så mange fordomme eller noget, men bare prøve ting af og se, om man egentlig synes, det er sjovt. Ja, lad os tage til Warhammer. Ja, og så jeg mig lige lave de her frikadeller. Det her er sådan en af mine go-to hairstyle, for jeg synes bare, det er sådan, det er cute. Det tager ikke så lang tid at lave, men jeg føler sådan, det er lidt ekstra. Og husk, at hvis du ikke har abonneret til min kanal endnu, så smut dig lige ned og gør det, før vi tager til Warhammer. Yay! Så kom med! Nu sidder jeg faktisk bare i S-toget på vej til Frederikssund. Jeg er lidt spændt, altså sådan, jeg håber virkelig, at jeg kan finde ud af det. Jeg tror mest det der, jeg håber, at jeg der ikke kommer til at synes, at jeg er irriterende, fordi at jeg er dårlig-agtig. Man er ofte bare dårlig til nye ting, ikke? Men man kan jo kun blive bedre ved at øve sig. Vi må bare kaste os ud i det og prøve. For spillets skyld skal du dække cover, så jeg kunne gemme sig bag det. Ah, så det er sådan, man laver et landskab. Man laver et landskab, som fungerer som et battlefield. Kom ikke til at blive forvirret. Det tror jeg er meget love. Mit navn er Lauke. Jeg har aktivt spillet Warhammer de sidste 4 år, men jeg har egentlig spillet Warhammer, siden jeg var gammel nok til at rulle terninger, da min far har spillet Warhammer. Men har vildt flot der, sådan der på væggen. Det er bare virkelig hyggeligt. Men hvor mange figurer har man? Har man mange sådan hager? Det er et spørgsmål, om man ikke gør dig i hobbyen. Jeg har mange tusind, og Fred han er begyndt for et halvt år siden, og han har en kasse fuld. Take one. Perfekt. Jeg er Fred. Hvor længe har jeg spillet Warhammer? Jeg har spillet Warhammer i 5 måneder. Jamen, jeg ser dine figurer. Er de så dernede? Ja. Ej, men de er da virkelig godt sådan beskyttet med den der kasse. Ja. Men hedder det modeller eller figurer? Modeller. Modeller. Eller miniatures. Miniatures. Har du en yndlingsfigur, så? To sek. Jeg har nemlig. Vent. Er det her den bedste? Han er bedre end alle sammen. Størrelsen af Warhammer er jo helt sindssyg. En ting er at sælge figurerne, samle dem, male dem. Historien bag den lille mand. Jeg nyder Warhammer, fordi det er et rigtig, rigtig, rigtig godt brætspil. Hvor mange figurer er der i en her? Modeller? Nej, miniatures. Hvad end du vil så kalde det? I en normal her vil man måske skyde på sådan 50 eller sådan noget. Det varierer rigtig meget. Nogle her har 4 eller sådan noget. Og nogle her har 400. Der kan du godt lide ved at være her. Det er jo sjovt. Selskabet med det. I stedet for bare sidde alene hjemme, lave ingenting. Så kan man komme ned i Cosmos og spille Warhammer. Her er så cute. Virkelig et hyggeligt sted, der hedder Cosmos, og det ligger i Frederikssund. Og det er sådan en unge café, så man kan også bare sådan sætte sig herned og lave lektier og sådan noget, hvis det er det, man har lyst til. Og så har de nogle forskellige arrangementer, som for eksempel lige nu, hvor de så spiller Warhammer. Mega hyggeligt. Så er der lidt lyskæder. Føler du dig et godt fællesskab også? Ja, der er passion i det, men man er passioneret. Er der altid bare gratis cookies? Nej. Ja, tak. Dokke, kave og kaffe og tea. Luksus. Der er Nutella i den her. Man kan bare høre, at jeg tykker på alle clips nu. ASMR. Før vi også kan kave og det hele, mand. Nej, hvor det kører. Det er med hyks. Jeg har selv terninger. 32 styks. Har du 32 terninger med? Skal man bruge 32 terninger? Nogle gange 32 er ikke altid nok. Hvor mange terninger bruger man? Nogle gange 20, nogle gange 77. 77? Så kan man bruge 200 terninger. 200? Altså kan man kun bruge en terning én gang da? Nej. Og jeg kan stadig ikke finde ud af at spille 500. 500 er godt. Ja, men jeg glemmer altid reglerne. Det bliver sjovt. Ej, det var et stort lokale. Modsætning til de fleste brætspil, man kender, så det er jo ikke noget med felter eller noget som helst. Yeah. Alt er med målebånd. Alt handler om fysiske distance fra en figur til den næste figur. Så har det jo i tommer, så det er meget amerikansk. I tommer? Okay, det her, det bliver udfordret også. Jeg er altså også dårlig til matematik. Matematik og engelsk, det er altså ikke min. Du skal bare kunne plusse. Okay, det kan jeg godt. Ellers så har jeg jo min telefon med lommeregner. Må man ikke bruge den? Jo. Okay. 62,5 tomme.
31 ind til midten, det vil sige... Sammenholdet er virkelig, virkelig stærkt. Vi har et virkelig godt fællesskab. Vi har det rigtig sjovt med hinanden, og vi kan godt lide at drille hinanden, og vi hjælper hinanden med at huske tingene og lære dem. Gør nogle gange, at det er en drengebule, men det har det ikke altid været. Vi har haft piger på holdet. Skal vælge mellem de her to her. Rumelverne, der har alle de her seje rustninger og robotter, der kæmper sammen med. Og så herover der har vi nogle Grey Knights. Det er basically magiske superridder af en hellig ordre, der kan kaste lyn ud af deres fingre, og har nogle rigtig, rigtig seje rustninger og våben. Okay. Det er magiske ridder eller rumelver. Så vil jeg da helst være en rumelver. Der får du lov til at spille Eldar, så spiller jeg. Hvad hedder det? Eldar? Ikke en elver, men en elder. Det er sådan copyright free elver. Copyright free elver. Sjovt. Hvad synes du, folk skal vide om Warhammer? Det er sjovt, og de skal vide, at de skal begynde at spille. Det, der skal ske nu, vi deployer vores herre mod hinanden. Jeg har sørget dig. Hvad deployer? Det gælder om at komme frem og stå ved de her objektiver og skrue nogle victory points. Og selvfølgelig dræbe mine modeller. Deres batteri er basically døde elvers sjæle. Døde elvers sjæle? Det er fancy. De bliver ledt af din leder. Den her spirit siger, som er en magiker med et spyd. Bestemmer man selv, om de er piger eller drenge? Man kan sige på modellen, hvis den har tydelige tegn på det ene eller andet køn. Men så kan man også sige, at den identificerer som det ene eller andet. Altså, der er ingen, der stopper fra dig. Og det skal jeg mene, at Eldar er nok den her, der er allermest queer. Okay, I like that. Ja, de har en queer army. Så de fem folk, de kan åbne den her som en dåsadine. Dåsadine? Ja, de runder rundt med fem dåseåbnere. Okay, altså jeg ved jo overhovedet ikke, hvad jeg laver, vel? Ham her, det er min leder. Skal det være et B på hans bryst? Det er et anførerbånd. Det er hans broskæld. Bro-skill. Jeg har i mulefasen altid tre muligheder. Jeg kan enten bevæge mig, jeg kan lave et advance, eller jeg kan lave et fall back. Så sætter du bare modebold bag de 8 tommer. Så flytter du bare fra det spidsen. Hvis du måler fra spidsen af en model, så skal du 8 tommer af spidsen af dens base. Så skal du også sørge for, at spidsen af basen ender, hvor spidsen af målebåndet er. Det må man ikke. Det er sådan nogle folk, de snyder til turneringer. Det kan man jo ikke. Hvad sker? Hvor var den her? Den sad på armen. Hvad fanden var den her? Nå ja, jeg lige måler. Så var det tid for, at du skal med til nogle turneringer med alle. Jeg kan da godt se, at man ikke skal fjerne den. Jeg har aldrig haft sådan noget med 18 terninger på en gang. Kan du så skrue noget, Malle? Nej. A, 2, BS, 3 plus. Ved du, hvad du så skal? Så skal jeg have over 3. For at ramme. Nu skal jeg hjælpe de andre, fordi det lager virkelig sådan lidt af bossen her. Hvordan er det at undervise i Warhammer? Jeg var lidt nervøs for det i starten, fordi jeg har ikke på den måde undervise noget før. Jeg har erfaret heldigvis den bedste måde, det var bare at kaste dem ud i det. Bede dem om at tage nogle spil, og så forklare dem, hvad de skulle gøre undervejs. Jeg er imponeret over, hvor langt de er kommet. Styrke 4 og tøffende 4. Jeg tror det så bare, at de skal være over 4 nu. Jeg blev vildt glad for, at ham der den ene lader kan hæve til mig. Hvis det er ret hyggeligt at være her, og det er sådan, man kan tydeligt mærke, at den er et sted, hvor der sådan er plads til alle, og man bare kan komme, som man er. Og det er virkelig rart at være i et så inkluderende miljø. Er der noget, du gerne vil fortælle til dem, der ser med? Spil Warhammer. Folk skal vide, at Warhammer, det er ikke kun noget, der bliver spillet i en kælder, men at Warhammer også er ungt, det er friskt, hvor socialt det er. Du kan ikke spille Warhammer alene. Hej. Styrke 4 og toughness 4. Og det vil sige, at du har en 50% chance for at klare det. Med andre ord, 4 eller op over. Det var det, jeg sagde. Jamen, hvor du god. Yes. Jeg lover, det var det. Det er optaget, så du også siger. Okay, over 4. Nej, kan man sige, at Madde med lærerne end det er hun. Ej, tusind tak. Så det er ham her, og ham her. Yay! Yeah! Minus 1. Ja, perfekt, Madde! Jeg får det B! Ej, dræbte 2. Du trak 2 med det ene våben. Eldritch Storm. Stop. Du har en shotgun pistol. Du har en singing spear. Du må vælge at finde din våben, du bruger. Jeg vil tage. Lige nu ser det sådan her ud. Jeg filmer faktisk en YouTube-video lige nu, hvor jeg prøver at spille bordrollespil. Så stay tuned. Det kommer Lauke. Bordrollespil? Hedder det ikke det? Nej, det er et krigsspil. Nå, krigsspil. Ej, jeg har virkelig sagt mange gange bordrollespil. Jesus Christ. Sorry. Jeg spiller ikke rollespil overhovedet. Der er orker og elver og sådan noget. Ja, hvis det var rollespil, så er jeg sådan, er du klar, man? For nu kommer min dreadnought og trumler ned igen til at rykke. Okay, jeg stopper videoen nu. Vi spiller Warhammer, ikke bordrollespil. Det vil nok ende i, at jeg taber det her spil, hvis Malle lykkes med sin lille plan. Hvis ikke, så er Malle nok i problemer. Kan jeg vinde? Malle har meget god chance for at vinde lige nu. Fik jeg færdiggjort kampen. Det var et meget tæt spil. Malles plan lykkedes. Malle fik simpelthen udraderet hele min meget seje tunnel. Første spil. Ja, man. Godt kæmpet. Var det sjovt? Ja. Det er jeg glad for. Det var det. Det var for svært. Altså sådan, der er meget teknisk. Jeg er glad for, at du gerne vil spille med mig. Altid gerne spille med dig, Malle. Yeah. Tak for at spille med dig. Det var en fornøjelse. Der er noget for enhver i Warhammer. Jeg håber, det har været lærerigt at se en verden, I måske ikke er så vant til. Og at forstå, at Warhammer ikke er et computerspil. Det er heller ikke et rollespil. Det er altså et krigsspil. Ja, ligesom mig, der troede, det var et bordrollespil. Ja, point taken. Jeg kalder det ikke det mere. Og hvad håber vi ellers, at folk så vil gøre nu, efter de har set videoen? Like, subscribe and comment, hvad den her du vil spille i Warhammer, hvis du skulle samle den her. Eller så skriv i kommentarfeltet, hvilken hobby jeg skal teste af næste gang. Jamen,
også skal skrive. Så er jeg kommet hjem. Tusind tak, fordi du har set med. Og hvis du har en idé til, hvad jeg kan prøve i næste video, så skriv det. Det kan være cheerleading, eller dart, e-sport, et eller andet. Hvis du har nogle idéer, så skriv det ned i kommentaren. Og husk at like videoen og abonnere til min kanal. Yay! Og hej venner! Samlet stykke af den. Det var så vildt. Kritiske kameramanden lyser med det hele det her, man tænker. Det var meget uprofessionelt.